Jeppe, det bliver et nederlag på 2-0 i den første af to pokalkvartfinaler. Hvad tænker du om kampen? Skuffende resultater og egentlig også en præstation, vi ikke rammer 100%. Vi mangler at skabe noget mere i forhold til, at vi har nogle okay situationer. Vi mangler kvalitet generelt. Og så er det jo en kamp uden mange chancer, som vi skal holde lidt tættere, end vi gør. Og det er selvfølgelig også lidt frustrerende, at vi så lukker dem, eller kan man sige, giver dem en føring på et boldtab. Selv er involveret i det. Det er selvfølgelig ikke super fedt. Så det er en kamp, hvor når vi ikke rammer topniveauet, så skal vi egentlig have et bedre resultat med herfra. For det er jo ikke, fordi de vader i chancer. Så det er en meget lukket kamp, og vi mangler noget kvalitet. Men det skal ikke udmønte sig i, at vi skal altid igen med, at vi tager, som vi gør, bare fordi vi ikke lige skaber nok. Og det er egentlig det, der frustrerer, det er, at de får de to mål lige nu. Der kommer et returopgør i Viborg, men hvad tænker du sådan om udgangspunktet? Ja, vi siger selv, det er jo ikke det bedste udgangspunkt. Hvis vi er glade for, at der er to kampe, hvis vi er glade for, at vi har en god hjemmebane, der er selvfølgelig rigtig lang tid, til vi spiller, så det kan vi selvfølgelig ikke lige nu. Der skal vi videre til næste kamp, der er en kamp lige om lidt, og det er det, vi skal fokusere på. Vi har givet os et svært udgangspunkt, men i forhold til den støtte, vi plejer at få på hjemmebane, så tror vi stadig på det, men det er ikke det, der fylder lige nu. Lige nu fylder det, at vi er lidt skuffet over præstationen i dag, og der er nogle ting, vi skal forbedre, som vi plejer at kigge på kampen, så er nogle ting, vi skal løfte os, og der er hurtig mulighed for revanche i weekenden, og det er det, vi har fokus på lige nu. Og så når vi kommer til returopgøret, så må vi se, hvordan vi gør endnu mere ondt på dem, fordi der var nogle muligheder i dag, men vi tog dem ikke.